Jeg er lige ved at tjekke min mail. Der er gået 2 dage siden, vi skrev, og vi har ikke rigtig fået noget svar. Og så har det været nemmere at få en større pæk, end det er at finde en tredje ven, egentlig. Nikolaj, vil du ikke være lidt engageret i det, vi laver? Der er ikke nogen, der skriver til os alligevel, jo. Altså. Nej, men det er der jo egentlig ikke rigtig. Har du tjekket spamfolder? Jeg har ikke lyst til at tjekke min spamfolder, fordi at der ligger spam i spamfolder. Kan du ikke tjekke, altså? Jo, men det kan jeg da gøre. Altså. Vi har fået med. Er det rigtigt? Ja, det har vi faktisk. Så... Hvem er det fra? Det er fra Swing King 1920. Godt lige Sinatra. Ja, det var... Old Blue Eyes. Han siger, hej drenge, vil super gerne mødes og se om vi svinger sammen. Jeg er rigtig tændt på at møde jer, hvor vil I gerne hugge op. Ja, altså. Noget frisk nok. Ja, det er også, vi vil også have en frisk fyr. Ja. Så. Ja. Har Fedt. du skrevet til ham? Nej, jeg skruer lige til mig så. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde ham. Ja, han lyder super frisk. Jeg håber godt, at han kan lide Total Recall. Altså den gamle, ikke den nye. Det er sikkert på, han kan. Jeg er virkelig på, hvorfor han ikke skulle kunne lide. Altså. Fucking fed film. Ja, men det er super mærkeligt sted at skal mødes alligevel. Det vil ikke bange? Hvad? Nå, I optager allerede? Hvem er du? Swing King 1920. Tada! Og jeg har taget vin med. Ja, okay. Ja. Ja. Skal vi gå en tur i parken? Hersensparken, eller? Ja, jeg er ikke bange for parken. Jeg er ikke bange for parken. Jeg er sgu ikke bange for parken. Det er bare første gang, vi... Tag det roligt, tag det roligt. Jeg skal nok passe på jer. Nå, men nu går vi i parken. Ja. Jeg havde ikke regnet med at være en olding. Altså, jeg troede 1920 stod for cirka, hvor gammel han var. Gjorde det så også, men bare på en lidt anden måde. Jeg synes, det er fint, at han er lidt ældre. Luke synes heller ikke, det var underligt, at Yoda var 900 år gammel, men han var så også en Jedi. Så... Hvad er din interesse så, Swing King? Jeg kan godt lide at lave mad. Jeg elsker at lave pizza. Er du god til det? Fordi jeg har kun fået at lave toast. Jeg elsker toast. Så jeg er vild med sandwich. Det smager også godt, jo. Hvad er det for noget pizza, du laver? Er det den klassiske runde pizza, eller er det det der hjemmelavede firkantede danske pis? Fordi det er det værste i verden. Formen er fuldstændig lige meget. Nej, det hele ligger i form. Det hele ligger i form. Det skal laves i en rigtig stenovn. Og det skal ikke laves i en kagebakke eller et fad eller sådan noget, fordi det smager Det er jo ikke det Flintstones for helvede. Det er jo ikke alle, der lægger ind med en stenovnspizza. De er bare lige helt fra. Drenge, tag det roligt. Nu skal I ikke komme op og skændes. Hvor har vi det lige så hyggeligt? Det går lige igennem det her, vi ser. Har du ikke lyst til at tage den, fordi så tager vi over på det så? Okay. Nå? Ja. Hvad er det sådan noget? Er det rund eller firkantet pizza, du laver? Du kan godt lide noget med noget god mad, hva'? Ja? Hold lidt an der. Okay. Der er gammel italiensk ordsprog, der lyder, at hvis du bliver født firkantet, så dør du i grund. Helt seriøst. Er du gang i? For helvede! Løb! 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 Løb nu! Hvad skete der? Han prøver at ramme min pæk. Han er pædofil. Han laver sikkert også mega klam pizza. Jeg tror også. Må ikke komme view herfra? Vi bliver nødt til at tage baggang. Okay. Jeg forstår ikke, hvad det var, der gik galt. Hvorfor er der kun pædofil, der har svaret på vores sæd? Helt seriøst. Hvad skrev du inde på sæden? Bare sådan er vi lidt efter en tredje ven og sådan noget. Hvad kan I så finde? Vi har ikke flyttet tilbage, vi skulle resten ud for taget. Nej, okay. Har du flere? Hvad er det dem? Det er jo klart, at han skriver til os. Altså, det lyder som, at vi leder efter en bøsseven.
Nej, du skal jo bare sådan det vi havde snakket om. Jeg freestylede også bare lidt, ellers skulle du bare have skrevet den. Hey, Elvin og jeg leder efter en tredje partner. Vi skal have styrket vores forhold og mener, at dette kan muliggøres ved at tilføje lidt nyt blod. Lidt om os. Vi er 2 21-årige flotte fyre, der har været BFFs siden folkeskolen. Lidt om dig. Du er sjov og klog og også lidt flot. Du foretrækker den gamle Total Recall frem for den nye. Du har de samme interesser som os. Du skal være single og dedikere det meste af din tid til os. Du må ikke høre dårlig musik eller lugte for meget. Du må gerne være sexet. Men altså, skal jeg ikke bare slette videoen, så... Altså, Jo, det blev sgu nok nødt til. Der er ikke andet at gøre. Mathias, kan du ikke tage den? Jeg kan ikke finde ud af det der danske YouTube. Det er fucking besværligt, altså. Jeg vil gerne indfinde sig. Let's go. Så Mathias. Jamen, jeg synes selv, det gik rigtig godt. De var da meget søde, og nu er de så lige forsvundet, men skal jeg udlede efter dem, og det skal nok lykkes at finde den, og den der forbudne frugt, den smager jo altid sødt, ikke? Så, jo, jeg er glad og tilfreds.